Und da waren die Obstdorfer so viele wie nur das Aften, Herr war Gottesdienst. Und der will wir natürlich etwas decken, ja. Und hockte vor denen, zum erfallen. Und die haben Gedanken um Framtun. So das werde ich auch ja. Und ich will, so wird, wo ich mal so ist, hier in Kotlovertische, stecke auch die Gedanken. Der soll es, der will wir natürlich, dass ich Tag für die Ohren, so nur wir ausdrücken. Wir beten nun, wir haben Little Burn, dass ich all Walte, wir gut, misskonzerne Ferien. Du, som ich hört von Ohren, habe, sind auch kun Gossgetöne und Umsorgen. Wir beten, dass du äußern will werden, wie auch kun, und nutzen Ohren, wie Segnung tun, wie die Sohn tun, Jesus Christ waren Herr. Som vi tær leve og derver, og einleiker heilige andans, ein sanne god om alter og derver atlas. Og om vi nu skulle haft gudstjeneste, så ville teksten have været, som der stemte i Johannes Evangelium, Jesus siger, vi lærer svarende synder, fri lærte etter til tekun, mun fri djever etter tekun, et djever tekun ikke eins, og heimeren djever, hjertet tikker af ytterst ikke og reast ikke. Amen. Og om mit lykke skulle sige en tak, så må det være fra salmen nu kvitt og tinter. Det sagde, tak for hette året vi og alt er sjek på landet. To, I var vaksen, lyst tøen fri og kvøn en pilt af sandet. Som sagt, både Mogensen og jeg, vi står her i Kotlefærk Tisje. Vi står her på grænsen mellem et år, som snart er gået, og et år, som endnu ikke er begyndt, og som vi bare har på almanakken, hvor der står 2021. Det er sådan, vi regner i vores menneskeverden. Året har 365 dage, og de er ved at være udrundet nu. Men Gud regner på en anden måde. Vi kender ikke hans kalender. Vi har læst og hørt, at i Guds verden er en dag som 1000 år, og 1000 år som en dag. Dagene i 2020 kom. De kom anderledes, end vi havde tænkt os. Der var mennesker, som ikke overlevede covid-19, og andre måtte vi lægge i graven af andre grunde. Der var dem, som oplevede glæde i året. De oplevede, at nyt liv kom til. Der var familier, hvor der kom barn. Der var familier, hvor en svigerdatter eller svigersøn kom ind i familien. I vores kirker har vi oplevet, at vi skulle holde mandtal. Men heldigvis ikke mandtal over dem, som banker på himmeriges port. Jeg tror ikke, at der er nogen, som har oplevet, at der ved kirkedøren bliver sagt, at der ikke er plads til dig. Sådan er det i hvert fald ikke ved Perleporten. Gudstjeneste har vi holdt, når det var rådeligt, og vi har alle haft mulighed for at høre Guds ord, netop om glæden, som skal være for alt folket. Og for kirkerne har der lydt velsignelse i alle verdens, fire verdens hjørner. Vi har hørt julebudskabet om fred på jord. Det, som vi kalder fred, ro og hygge, ja, det prøver vi at skabe i juletiden. Men vi ved, at det er ikke fred, og alt er ikke hyggeligt i vores verden. Men alt det med stjerne og engle og hyrde og vismænd fra det fjerne, fred på jord, det lyder hyggeligt, og det lyder himmelsk. Og det er vel det, som er det himmelske. Det er bud mellem himmel og jord. Gud siger, hvis vi da ellers kan høre og forstå Guds sprog, der er fred, vil Gud sige, mellem mig og jer. Jeg har knyttet jer til mig og til himlen, uden betingelser.
I skal ikke være bange for evig straf, fordi I har gjort fejl. Det kan sagtens være, at jeres fejl og svigt får kedelige konsekvenser i jeres liv. Men det skiller jer ikke fra mig. Så ved vi det igen og har hørt det igen. Så kan vi bruge livet til at skabe fred på jord. Vi kan skabe fred mellem os, mellem mennesker. Det er din og min opgave, også i det nye år. For mange blev året 2020 et tungt år. Mange oplevede svigt og sorg, død. Men for mange blev det også et år, hvor man oplevede, at vi fik så meget. Sorg og glæder, de vandrer til håbet. Sådan har det været også i 2020. Den norske los Teddy Wien siger et sted, efter han har gennemgået mange lidelser og prøvelser, stort har jeg mistet, men stort har jeg også fået. Og så får du har takt dig Gud. Måske kunne vi sige det samme, hvad vi end har måttet igennem, at vi alligevel ved årets slutning må sige, så får du har takt dig Gud. For min personlige del er årets afslutning også afslutningen på et års vikariat her i Nordsjælland med Vestjyllands Præst i alt. Jeg vil her benytte lejligheden til at sige biskoppen Jørgen Frederiksen tak for den tillid, han har vist mig. Jeg vil gerne sige tak til menighedsrådet, kirketjenere i Kotlefede, i Vestmanna og i Kudvik for godt og spændende samarbejde. Tak til Maria Sommers ved Skibborg for et års inspirerende og engageret samarbejde. Og tak til Maria Jørgen Niklasen for hjælp og vejledning gennem året. Tak for gæstfrihed, og også tak for samarbejde de sidste par måneder. Og også tak til bror for hjælp i dag. Og for hjælp flere gange. Tak for året med ønske om et velsignet nyt år. Hvad der ligger foran os, det ved vi ikke. Men vi har et løfte om, at mesteren er foran os. At han er med os, når vi går ind i det nye år, når vi går ind i fremtiden. Guds fred har vi. Og fred med vores næste, det skal vi skabe. Måtte Gud give os styrke til at elske livet og elske hinanden. Velsigne nytår.